De fleste af de tv-reklamer, vi ser, er med professionelle skuespillere, men ikke den nye tv-reklame fra Bravo Tours. Her er det direktøren selv, som er hovedperson. Reklamebureauet kom lige pludselig med en idé, efter de har set en dokumentarudsendelse om Bravo Tours på DR tilbage i marts 2021. Og det var det der med, at vi er i Bravo Tours en stor familie. Det er meget familiært, måden vi håndterer tingene på. Det blev essensen, det der med, at vi er med hele vejen. Reklamen starter på kontoret. Hej, jeg hedder Peter Hornshøj, og jeg er direktør i Bravo Tours. Egentlig var det meningen, at det egentlig skulle starte i en flyver, men af praktiske årsager, så kunne det simpelthen ikke lade sig gøre inden for den tidsramme, vi havde. Og så blev den her scene med at det startede på kontoret, hvor jeg præsenterer mig og siger, hvem jeg er. Så gik vi jo egentlig mere eller mindre direkte op og lavede den her scene, hvor jeg er piccolo, og hvor jeg slæber alle kufferten. Og det kan jeg godt fortælle, at det var en hård en. Det gav faktisk en naturlig sved på panden, fordi at så de puttet næsten bly og mange liter vand i kufferten der, for at det skulle være så tungt som muligt. Så det var anstrengende. Jamen, så blev det jo den her med yoga sessionen der, hvor at vi sidder ved swimmingpoolen og laver yoga, og der var en rigtig fin yogagruppe, som havde rejst med Bravo Tours. De var på Kreta i forvejen, så det gav jo mening lige at spørge dem, om de ville være med i filmen også, og det ville de heldigvis, uden at røbe for mange detaljer omkring min egen performance og optræden i det der, så kan jeg sige, at der skulle meget til for at få det til at se ud, som om at mine ben, de var helt op omkring ørerne på mig. Så er vi jo videre, hvor at vi har optagelsen, hvor at vi synger ved bordet til det her søde ægtepar, som sidder og nyder deres middag og den gode græske mad. Så kommer den her strandscene, og det må vi jo nok sige, at det er jo nok den, der er mest grænseoverskridende. Og som jeg må jo sige, at det var der, dengang jeg blev smurt ind i sololie og skulle lave den der strandscene, og med en død blæksprut oven på hovedet, altså, så var det virkelig, det gik op for mig. Hvad i himlens navn er det egentlig, du har kastet dig ud i? Ja, hvad er det, du har sagt ja til? Det var en lang dag. Vi var jo tidligt op om morgenen for at køre ud til den her fantastiske strand, og så var vi vel ude på stranden 6-7 timer. Jeg tror, løbeturen, hvor jeg løber og springer hen over hende, den stakkels pige, der ligger på stranden, jeg tror, det blev taget om 25 gange, inden at filmholdet, de var helt tilfredse med det, og instruktøren, han synes, det var i top. Jeg tror, det er flere år siden, jeg har fået så meget motion på en dag, som jeg fik på den der strandtur.